Hej. I dag igen har jeg fået ikke igen, fordi det er ikke den samme person, men jeg har fået et spørgsmål fra Alienware Simon, som spørger, hvad laver du til daglig? Og altså, jeg arbejder sådan lidt, I ved, og så, sådan nogle gange, fordi vi har sådan en speciel aftale, sådan noget, med at jeg bare kan komme derned, når jeg vil, og sådan noget. Og så, så kan jeg også godt lide at cykle en tur nogle gange, og sådan pimpe min cykel, hvis man kan kalde den det. Og så spiser jeg også lidt og drikker og så hvor var det nu jeg kom til? Fokusbob. Og så nogle gange så er jeg også sammen med mine venner, fordi jeg har mange venner. Så ja, det er bare sådan det. Jeg håber, det besvarer mit spørgsmål. Stil flere nede i kommentarerne. Og ja, farvel.